Har du prøvet den før, Esma? Er du bange? Vildeste, det er, hvad hedder det nu? Svingsvingeren og vildsvin, de er mere sådan meget hurtigere. Hvordan fungerer vildsvinet? Man drejer i starten, kører den opad, og så drejer den bare, så flyver det af bakken. Hvad så, drengen? Skal jeg op og prøve Svend Svingarm? Ja. Er den farlig? Nej, den er sindssyg. Pia, var det sjovt? Ja, rigtig sjovt. Var det sjovt? Hvad synes I om de her sådan nogle arrangementer som de her? Skal vi fortsætte med at lave dem, eller er I glade for det? Ja, det er dejligt. Det er hyggeligt. Jeg er glad for, at der er så mange Jeg vil gerne bruge den der. Hvad synes I om turen? Kunne I godt tænke jer at tage nogle andre steder igen?